Fuck, jeg glæder mig til at komme hjem. Fuck, jeg glæder mig til at komme hjem. Fuck, det bliver fedt at komme hjem igen. Og luder og weed. Fuck, jeg glæder mig til at komme hjem. Fuck, det er noget lort det her, Anders. Det bliver fandme godt at komme hjem, hva'? Ja. Jeg hader den by her. Det bliver godt at komme hjem igen, hva'? Fuck, jeg vil gerne hjem. Fuck, det bliver godt at komme hjem igen. Fuck, jeg har mange tømmermænd. Så er jeg hjemme. Fuck, jeg glæder mig til at komme hjem. Jeg glæder mig fandme til at komme hjem. Jeg vil gerne hjem nu. That shit break! Fuck, jeg vil gerne hjem. Fuck, der er stille. Seriøst? Der er fucking stille. Jeg lugter også det der lort, gør det ikke? Jeg fryser, jeg vil hjem. Hvad fanden er det lige, vi tror, vi har gang i? Jeg vil fandme gerne hjem snart. Fuck, jeg glæder mig til at komme hjem. Fuck Polen. Fuck, det er kedeligt det her. I've been having a horrible time.